Hej allesammen. Mit navn er Tobias, og jeg sidder i K5 Spejdernes hovedbestyrelse. Vi har i dag holdt møde her på Horns Røde, og det vil lige fortælle lidt om. Først og fremmest har vi snakket om landsmøde. Til september der mødes vi jo til landsmøde på Messe C i Fredericia. Det er en sindssygt god weekend. Der er kommet en masse gode forslag. Du kan nå at stille resolutionsforslag nu, og du kan også nå at stille op til vores hovedbestyrelse. Derfor inviterer jeg til kandidatdag den 22. august her på Horns Odde under korpsweekenden, hvor du kan høre lidt mere omkring, hvad det vil sige at sidde i hovedbestyrelsen, og hvad det kræver af dig. Vi har også snakket om spejdercentre. Vi har fået en ny bestemmelse om grønne centre, hvor vi prøver at definere, hvad er et spejdercenter, og hvordan samarbejder spejdercentre og K5-spejderne. I den forbindelse vil jeg sige stort tillykke til Trevæld Spejdercenter, som i de her dage har fået den internationale miljøcertificering SEENS. Rigtig flot gået. Og apropos bæredygtighed, så har vi jo en bæredygtighedsplan. Den kan I følge på spejdernet.dk/voresbidrag. Og vi har i dag snakket om endnu flere ting, hvordan vi kan hjælpe jer med at blive endnu grønnere i jeres spejdergruppe. Rigtig god dag. Hej.